Susse Wold, navngivet Lise Wold, født 17. november 1938 på Frederiksberg, er en dansk skuespiller. Hun er datter af Knud Wold og Margarete Viby. I en årrække dannede hun par med skuespilleren Erik Mørk, med hvem hun fik sønnen Christian Mørk i 1966. Den 21. maj 1983 blev hun gift med skuespilleren Bent Meiding. Susse Wold blev uddannet som skuespiller ved Privatteatrenes Elevskole i 1958-60. I perioden 1964-71 var hun ansat ved Det Kongelige Teater. I 1999 gik hun til fordel for AIDS-fondet med til at deltage i Kasper og Mandrill-aftalens lille føljeton Skøjtearven, hvor hun spillede den alt overskyggende og eneste rolle. Hun har modtaget flere priser af Johanne Louise Herbergs Legat 1962, Paul Rømerts Legat 1966, Tagea Brands Rejslegat 1969. Henkelprisen 1979 og Jeppeprisen 1984. 1978 udnævntes hun til Ridder af Dannebrogordenen. I 1996 til Ridder af 1. grad. Susse Wold er en aktiv foredragsholder og oplæser, og har skrevet selvbiografien Fremkaldt, der udkom i 2008.